Velkommen til det nye videnscenter i branchen i byggeriet, der hedder Videnscenter for øget produktivitet og digitalisering i byggeriet. Jeg hedder Torben Klitgaard og er leder af centret, og vi skal de næste 3,5 år fokusere på at udvikle og videreudvikle en række standarder, som kan bruges af alle aktører i branchen med henblik på at kommunikere digitalt på en bedre måde. Vores projekt er et partnerprojekt, der består af BIPS, byggeriets organisationer, Rudersdal Kommune, uddannelsesinstitutionerne repræsenteret ved DTU Byg og HIH Aarhus Universitet og Dansk Standard. Og det er en samlet partnergruppe, der sikrer, at vi dels har fokus på hele branchen, dels har fokus på IT-implementering i branchen, og også har fokus på international standardisering af de resultater, vi skal lave. Vi skal arbejde inden for 4 områder overordnet. Vi skal videreudvikle Dansk Byggeklassifikation DBK. Den er ikke færdig, men vores ambition er at gøre den færdig. Vi skal arbejde med egenskabsdata, vi skal arbejde med informationsniveauer, og så skal vi færdiggøre opmålingsregelprojektet, som har været i gang i nogle år. Vi vil gøre det på en måde, som sikrer, at vi intet laver, som ikke skaber værdi for branchen. Så når vi snakker om udvikling af standarder, så sikrer vi os selvfølgelig gennem tæt dialog med alle parter i branchen, at vi opfylder de behov, der er for disse standarder, og at vi sikrer os, at de skaber høj værdi. Det, der ikke skaber værdi, det vil vi ikke arbejde med. Vi er som sådan en meget åben organisation. Vi baserer udviklingen af vores standardarbejde på inddragelse af alle jer i branchen. Vi velkommer samtlige bidrag fra hele branchen og baserer os på de kompetencer, der er ude i branchen, i et åbent samarbejde med alle jer, som arbejder inden for de forskellige fag på tværs af værdikæden i branchen til daglig. Så vi håber meget, at I vil velkomme vores nye initiativ i Videnscentret. Vi håber, at I vil tilmelde jer vores nyhedsbrev og holde jer orienteret om, hvad det er, vi laver, hvor langt vi er. Og vi håber, at I vil deltage i det meget vigtige projektarbejde, som vi er i gang med at sætte i søen. Så velkommen til, og vi håber at se jer i det nye samarbejde i Videnscentret.